Hvad fanden gjorde du på, din idiot? Har du noget idé? Nej. Navn? Fødselsdato? Amosel Chami. 07-06-02. Og de sidste fire? Den behøver sikkert ikke give dig. Hvorfor ikke? Har du noget at skjule? Nej. Har du? Hvor er dit nummer? Det koster 3, dig først. Man skal stadig kunne se dit nummer. Du kan få mit. Og hvorfor er det, I stopper mig? Jeg skal bede dig om ikke at filme mig. Det må jeg gøre i det offentlige rum. Ikke hvis du forstyrrer politiets arbejde. Men det er jer, der stopper mig uden grund. Skal du høre her, Amos? Du sigter for overtrædelse af våbenloven. Put telefonen i lommen. Læg tasken på jorden. Og hvad er sin mistankegrundlag? Det finder du ud af. Nu visiterer jeg dig lige først. Det har du ikke lov imellem til. Nå, hold da op. Så ikke nogle flotte ord, du kan, hva'? Jamen, du har ikke ret. Nu lukker du lige røven. Ellers så kommer du med på stationen. Jeg tror ikke, du har lyst til. Eller hvad? Det her, det er en ulovlig visitation. Har du noget af de lopper der, som jeg kan stikke mig på? Tag jakkesko, Stolman. Andersen? Holder du lige plus på dem der? Se nu at komme i gang, ikke? Kom nu for helvede, vi har ikke hele dagen, vel? Vi er ved at være der. Nej. Ikke helt. Jeg skal lige tjekke underdrengene også. Af med bukserne. Af med bukserne.